Tonight we want the ball more than Tyrese. That's our main focus. We don't give a fuck what's on the back of their shirt, the names. We will just go at them. Results, like, it's good. We can use that. And etc. You know? And I don't think this is, if you look at the first game, it's not a, it's a result that is impossible. Planen og ikke mindst ambitionerne var på plads, da Fortuna Hjørring gjorde klar til returmødet i Champions League mod svenske Tyresö FF. Første opgør hjemme i Hjørring endte 2-1 til svenskerne, og derfor var kravet en sejr i Stockholm for at nå kvartfinalerne. Først spoler vi tiden lidt tilbage, hvor det er blevet en tidlig onsdag morgen i Københavns Lufthavn. Hele Fortuna-delegationen venter i gaten på det fly, der skal fragte holdet til Sverige. Glæder os til at komme derop. I dag er jo ikke så meget med fodbold. Det er jo mere at komme op og få os ordentligt på plads. Så har vi en let gang træning i aften. Ikke så meget taktisk og sådan noget mere. Lige få løsnet op og få snakket for de sidste aftaler på plads i forhold til morgen. Så det glæder vi os til. Efter ankomst i Stockholm står bussen klar til at køre truppen til hotellet Scandic Star, som skal danne base for de næste par dage i Sverige. Og her er der samtidig måltid og hvile i vente. Dog må anfører Jenny Arns og cheftræneren vente lidt endnu, i det de skal til pressemøde på Tyresøs anlæg en time senere, forud for morgendagens kamp. Jeg siger, de har lært noget her, som de ikke gør i Danmark. Der er pilehøjde på, sådan vandet det løber af banen. Det ser du faktisk ikke særlig tit. Nej. Og det forstår man jo ikke. Det er derfor, der lægger vand faktisk på mange kunstbaner hjemme i Danmark. Det er fordi, de ikke har bilhøjde på. Der kunne vi godt lære det af svenskerne. Jamen, den ser jo meget god ud, synes jeg. Det bliver nok. Eller det bliver bedre end det underlag, vi spillede på i lørdags, som var så tungt. Hvor stor en fordel det er til Tyresø, det er svært at sige. Men jeg tror, det kommer lidt an på, hvad planer man har, hvor god man er til at holde i bolden som hold. Fortuna Hjørring är fysiskt sett ett starkare lag än vad vi är när det gäller duellspel och huvudspel. Medan vi kanske är ett snabbare lag än vad de är. Vi vill också försöka att spela hårdigt när vi har bollen själv. Vi syns själv att vi är rätt goda till att ha bollen i egen räcker. Især för vårt uppbyggningsspel bakifrån är gott välorganiserat. Efter endt pressemøde og interviews med medierne, kunne Brian Sørensen og Jan Jarn så køre mod hotellet inden aftens træning. Og grundigt bekræftet i, at Tyresö FF er et mandskab, der er stor bevågenhed om i Sverige. Det går jo ikke at jämföra med herrfotbollen överhuvudtaget, så er det jo. Men om man ser til det EM-mesterskap som spelades i somras, så er det jo på den nivån er det jo riktigt stort. Intresset er stort for svenska damlandslaget og sådär. Det er lite sämre när det kommer til allsvenskan og de klubblag. Tyresö är väl ett av de lagen som lockar hyfsat mycket publik och som faktiskt har byggt upp en fanbase på ganska kort tid, för det är en klubb som inte har varit så stor särskilt länge. Klubben är nu blivit 18:30 och hela truppen samt ledare ankommit till Tyresövallen som stadion heter. Stedet som skall danna ramme om returkampen i Champions League om blot 24 timer. Først gælder det dog den obligatoriske træning på kampbanen, som skal gøre holdet klogere på det svenske kunstgræs. Det er bare grønt, men det er også de er lidt stive at hoppe. We have 1 hour and 15 minutes. First you have 5 minutes on your own jogging. Then we have some passing with Kerry. It's gonna take 20 minutes totally, and then we play 4v4 in the end interval. Just 1 minute at a time in 10-12 minutes. So that puts some speed in the ball. It's going very fast here. Good. Really get used to the pitch and the first touch. Be sharp from the start. Ja, altså vi har haft en rejse dag i dag og kommet her til Stockholm og blevet indkvarteret på hotellet og haft en god opladning her til træning i dag. Og vi har trænet på den her kunstbane her i Tyresö til aften. Og det har været en fin optakt i dag, synes jeg, her i Stockholm.
Hvad siger du til faciliteterne? Nu vidste vi jo, at det var kunstgræs, var god af vandet, og hvad siger du sådan rundt omkring, når du kigger på tribunen og så videre? Ja, jeg synes, omgivelserne er fine. Kunstbanen er fin. Jeg troede, den var meget hurtigere, men den minder egentlig lidt om den, vi har derhjemme, synes jeg. Der er tilskuerpladser, og de siger, at der kommer mange mennesker i morgen, så jeg tror, det bliver en rigtig, rigtig fed kulisse, vi kommer til at spille i morgen. Hvordan har turen været sådan i dag, og ankomsten til Sverige, har det været med stor spænding i kroppen også? Ja, det blev det længere hen ad dagen. Til at starte med var vi lidt trætte, vi var tidligere oppe i morges her afsted. Men så har vi fået hvile lidt og fået spist, og nu været her, så nu er vi ved at være der. Første døgn i Sverige sang nu på sidste vers, og de mange indtryk fra dag 1 skulle nu afløses af en velfortjent nattesøvn. Næste morgen på hotellet fornemmer man tydeligt spændingen i truppen forud for aftenens opgør. Men selvom ventetiden stadig synes lang, har cheftræneren dagsprogrammet klar. Vi skal have noget morgenmad, og så skal vi ud og gå en tur. Bare lige for at få rørt os lidt og få snakket lidt med hinanden, hygget og sådan noget. Plejer at tage et holdbillede. Også en tradition. Og så står den ellers direkte ind i taktik, så man kommer ud fra den friske luft, er skarp i hovedet og ind. Og så forbereder vi os på kampen i aften. Vi har selvfølgelig forberedt os her. Siden vi mødte dem i lørdags, set et video, trænet hjemme på, hvad det var, vi skulle gøre. I går handlede træning mest om alt at bare vende os til banen og forholdene og sådan noget. Ingen taktisk ting i det. Og så går vi ind og så forbereder os godt på, hvordan vi er, vi skal gribe kanten og kampen i aften. Spillerne er ikke de eneste, der er spændte på returkampen. Nede blandt Fortuna-delegationen er klubbens sportschef, Jannik Riis, som i kulissen arbejder med alle omkring holdet, for at alt er optimalt. Jamen, først og fremmest så drejer det sig om at få spillerne til at performe allerbedst ude på plænen kl. 19.15 torsdag aften. Og så er vi så nogen, der arbejder bag kulisserne i at prøve at skabe den fornødne ro, der skal være til, at de har de bedste omstændigheder til at og netop kan udleve kampen og kan spille på et højt niveau. Og det er blandt andet en af de opgaver, jeg har som den ansvarlige på den sportslige sektor, det er, at vi udenom om holdet fungerer. Og det vil sige, at træneren har de bedste vilkår, at sundhedssektoren er i top, og samtidig også organisationen Fortuna, der er repræsenteret, at det hele spiller på sådan en tur. Og nu er man så kommet til Stockholm og Tyresø, som er et stort hold i svensk sammenhæng. Kan man også mærke det sådan, som sportschef, når man kommer op til faciliteterne, både træningsbanen og stadion og hotellet og sådan ting, at det her det er ikke en almindelig stræf-ligakamp, man bare lige skal afsted til? Jamen selvfølgelig. Det skal være noget ekstra. Den er Champions League er noget specielt. Det er den ypperste liga, du kan spille i for kvindeholdet. Og omstændigheden vil også være derefter. Det er klart. Vi var til træning i går aftes, og omgivelsen og klubfaciliteter, jamen det er jo ikke mere værd, end vi har hjemme i Hjørring. Men selvfølgelig kan man mærke, at interessen er der. Pressen er med, og faciliteterne, vores rejsedag og det hele. Selvfølgelig er det anderledes end en tur eksempelvis til Skovbakken. Og hvordan lader man op som sportschef efter sådan en kamp? Man ankommer i går med halvanden døgn eller sådan noget til kampstart. Er det ikke bare sådan en evig venten på, at dommeren har flot op, og vi så kan komme i gang på grøntsværen? Ja, det kan man sige. I den position, jeg har, der er det overhovedet ikke kun mig, der skal fungere. Der har vi en top professionel organisation hjemme i Hjørring, hvor vi har et kontor og særdeles kompetente folk, der har taget kontakten og som har arbejdet med, at både hotelophold og baner og faciliteter og alle materialer og det hele skal spille. Så jeg, på turen får jeg det til at fungere, men der er mange rigtig dygtige folk hjemme i Fortuna Hjørring, som har gjort en kæmpe indsats i, at det lykkes indtil videre. Det er virkelig en sjov oplevelse, fordi at man kan mærke, hvordan der bare bliver gjort alt for, at man kan blive klar til kamp. Og også de her aftenkampe, synes jeg er rigtig sjovt at spille, fordi at man virkelig kan forberede sig en hel dag på at være klar. Så ikke fordi jeg ikke forbereder mig til 3F-lige kampe, men der er en anden stemning, når vi skal møde et af Europas bedste hold. Jamen, det er super dejligt. Det er jo lidt anderledes at bo på hotel inden en kamp, i forhold til når man kommer til en 3F-lige kamp, hvor du bare kommer med bus og som normalt til en kamp. Her der er man afsted med holdet, og vi bor på hotel, har lidt dage inden, og vi hygger os og laver en masse socialt, spiller lidt spil og forbereder os på den måde. Men man kan da godt mærke op til, så begynder folk også lidt at lukke sig ind på værelserne.
It's a good experience. We have more time to spend with each other, and we know each other better, so we have more subject to speak about. So it's nice. Jamen, den store forskel er jo, at man møder et ikke et dansk hold. Du møder et hold, der er måske lidt bedre end de hold, vi møder i 3F-ligaen. Du møder et hold, hvor der er spillere, som er gode, og du måske har et lille navn bag på ryggen også, som så også er bedre både taktisk og teknisk og fysisk. Så det er alle parametre, man bliver udfordret på, når man spiller en europæisk kamp i forhold til en 3F-ligakamp. Actually, it's a very important game. First of all, it's my first time when I'm playing in this round of Champions League, and second because Tiraspol is one of the best team in the Europe. They have great players, one of the best, like Marta in the world. She was nominalized for a few years in the world, the best player. So it's great for me to be here. Ved træningen aftenen forinden var der igen opstået tvivl om flere profilers deltagelse. Ikke mindst Sofie Junge, som holdes omdrejningspunkt, hvis trælover fra det første opgør skabte grobund for bekymring. Altså i går havde jeg lidt ondt, vil jeg sige. Men det er gået fremad siden i lørdags, hvor det skete. Så jeg satte så stærkt på, at med lidt smertestillende og lårbind og alt muligt, så tror jeg. Det er altid irriterende, man kan sige, hvis vi ikke er fuld styrke, og der er sådan lidt småsting, for det gør jo, at det kan jo godt sprede lidt usikkerhed og sådan noget. Så, men altså, jeg er sikker på, at Kur havde også lidt i lysken, at jeg havde også lidt, men jeg er sikker på, at de er klar i aften og spiller. Altså, vi arbejder hårdt på at få den behandlet og få den gjort klar, og så, ja, så bider de smerten i sig, og det er jo også sidste kamp, altså den skal bare have alt, hvad den overhovedet kan holde, og så må det hele jo briste eller være. Det er nu blevet sidst på formiddagen, og der er nu kun 8 timer til Champions League-returkampen. Truppen samles nu til briefing og taktikmøde, forud for det, der kan blive dansk historie, hvis nordjyderne formår at slå storfavoritterne fra Tyresø ud af turneringen. Går lige igennem taktikken stille og roligt. So I think they have an idea that when they get a little higher in the pressure, they stressed us a little. And they also did, but I know on a better turf that we can play out of that pressure, and that's going to be very important. So I think they will be a little higher in the pressure because they also know, boom, that do they get a goal, then we have to score 3. But if they get a goal, you know, this result is, then we are still alive. So don't think about that. Just our main focus is to, of course, score 2. That's what we have to do. Tonight we want the ball more than Tyrese. That's our main focus. We will not go out and just throw it all away the first 15 minutes. The game plan will be as last. We'll be aggressive from the start to show them that we don't give a fuck what's on the back of their shirt, the names. We will just go at them. If they are low here in the defense, then there's space. Ikke? Ligesom du tog det første løb der, hvor vi spillede. Mega godt løb, du åbnede hele banen op. Og så var der plads til Chichi, ikke? Hvor man kan spille ind foran her. Så kunne vende, og så kører vi på den igen. Og så vurderer vi, så, om vi spiller bredt eller kører direkte. Ikke? Men der vil jeg gerne have, at hun tager lidt flere af de løb der, så hun åbner op til dig, så du kan vende dig ind. Jeg er 100 på det her, det lykkes det. Så men jeg har den klar, hvis der er det. Godt. Op og se. Brian Sørensens klare melding har gjort indtryk, og truppen har efter taktikken fået endnu mere tro på, at opgaven, der venter om aftenen, ikke er umulig. Jamen, først og fremmest glæder jeg mig helt vildt til at spille for så mange mennesker, og jeg glæder mig også til at se, hvordan vi kan spille lige så godt mod dem igen, som vi gjorde i lørdags. Og så snakker man jo meget om, at om kunstbanen er til deres eller vores fordel, men jeg tror lige så meget, det er til vores fordel, at vi kan spille langs jorden. Jeg er ikke bange. Jeg glæder mig helt vildt til den her kamp, og jeg glæder mig til at se Tyresø på hjemmebane. Jeg lægger ikke skjul på, at jeg havde regnet med, at de kom med noget mere op i øjen. Men jeg er også helt sikker på, at de kommer med noget her på hjemmebane. Det er på deres egen kunstbane, som er meget hurtigere end den bane, vi spillede på i øjen.
Så jeg glæder mig helt vildt til at se dem spille i aften. Og jeg glæder mig lige så meget selv, til vi selv skal gå på banen og vise, hvem vi er. Honestly, I didn't feel this during the game. We were like 50-50, so it wasn't an easy game for them, how they supposed that they will have probably. So we did a good job. We were a team. We were compact. We were good together, and we were fighting until the end. So probably if any other team except us were losing 2-0, I don't think that they will have the power to force and to score against Tirreso. Jamen det hele skal peak igen. Jeg sagde det også i lørdags under kampen der. Det jeg tror der bliver styrken for vores vedkommende, hvis vi på dagen performer, det er jo at vi fandt jo ud af at de er til at snakke med. Det er jo ikke et hold der kommer ud fra en anden planet, men vi har fornemmelsen af at den proces vi er i og den præstation der skal leveres i aften, at den er opnåelig. Det er muligt og kan gå hele vejen. Men det kræver at vi alle sammen er klar, og det er trænerstabel, og det er hele holdet omkring kvindeholdet. Hvis vi kommer med den fysik, som vi gjorde i lørdags, så tror jeg også på, at vi kan kyse dem igen. Og så havde vi jo flere chancer end dem, så hvis vi er den tand skarpere, ja, også i det andet felt, så tror jeg på, at det kan lade sig gøre. Jeg tror da helt sikkert, at det sætter en gnist i en, at det er europæisk, og man gerne viser sig frem, når man kommer sådan et sted hen her også. Men selvfølgelig det er jo en kamp, ligesom alle andre kampe. Men der er jo et eller andet, der siger, at en Champions League-kamp er lidt anderledes end at spille en 3-4-kamp. Iblandt de helt unge i truppen er Luna Givitz også at finde. Hun kom til Fortuna i sommer, men et ledbånd i anklen har forhindret en debut til forsvaren. Det kunne da være lidt vildt med en debut for Fortuna. Champions League-kamp mod Tyresø, men hvis det sker, så jeg er nok lidt nervøs for det. Det er jo en stor kamp, og jeg har ikke spillet i 3,5 måneder, jo, men hvis jeg får lov til det, så giver jeg også hele armen. Det vil jeg glæde mig rigtig meget til, hvis det bliver til det. Og selvom Luna Givitz kun er 19 år, har hun allerede masser af europæisk erfaring efter sit eventyr i fransk fodbold. Og derfor er hun også med i truppen til Champions League, selvom hun først lige er blevet spilleklar. Jamen, jeg har udviklet mig på mange måder. Altså, personligt jeg har jeg udfordret mig selv helt vildt ved at tage derned, og uden rigtig at kunne noget, og lært sproget at kende, og fået en masse nye venner og så videre, oplevelser og lære en anden kultur at kende. Fodboldmæssigt har skidt mig rigtig meget. Altså, jeg har fået helt vildt meget teknik i benene, efter jeg er kommet derned, og det er blevet tæsket ind i mig osv. Så det er spændende at opleve en anden måde at spille på, hvor jeg så har taget en masse af med mig. Klokken er nu lidt efter 4 torsdag eftermiddag, og taskerne er pakket og holdet er klar til kamp. Efter måltid, hvile og mental opladning. Med 3 timer til kampstart kører Fortuna Hjørring nu mod Tyresø Stadion, ca. 30 km fra hotellet. I den enorme eftermiddagstrafik i Stockholm kan sådan en tur hurtigt vare 1,5 time. Holdet slipper dog en anelse lettere denne dag og ankommer til Tyresø syd for Stockholm små 2 timer før kick-off. Allerede på dette tidspunkt står Svensk TV4, som sender kampen direkte, klar med de første spørgsmål til cheftræneren. Hun bør på bænken. Okay. Bra, tak. Lykke til. Har vi 6 bolde så derude. De er klar lige om lidt. Skal vi lige have en af Marias der. Sådan vi har styr på de her små bevægelser. Bolden kommer hurtigt, ikke? Få nu krop bagved. Og så først og fremmest beskyt den spil fra. Jeg går hele tiden tænke over det. Ikke? Det er svært lidt med hastigheden, ikke, at bedømme den, hvis vi spiller på rum konstant, ikke? Så ram kroppen. Det var dermed den sidste pep-talk til spillerne. Nu galt det de næste 2x45 minutter mod et af Europas bedste mandskaber. 2.000 tilskuere havde valgt at tage til fodbold denne kolde og klare aften i Tyresø, og de kunne se et hjemmehold, der dominerede fra start. Kom her, kære! Linje! Kom, afsted, Chichi! Kom igen! Bare lige før den spiller afsted, ikke? Nadja! Chichi, lidt op! Der blev guidet på livet løs både på og uden for banen, og det var der altså også behov for på en aften, hvor Tyresø virkede ualmindeligt oplagte. Her kommer de frem til den første mindre mulighed i de første minutter af kampen, men Maria Christensen var vågen på en aften, hvor hun fik mere end travlt i målet. Her er der så spillet 14 minutter, og Tyresø får tilkendt frispark. Og så sker der det, som ikke må ske. Hjemmeholdet kommer foran 1-0.
Føringsmålet havde ikke givet Tyresø mindre krudt bagi. De pressede voldsomt på, og Fortuna afværrede og glædede gang på gang. Alligevel ender bolden på venstrekanten, hvor verdensstjernen Marta får alt for meget tid til indlæg. Og så stod den pludselig 2-0, inden de første 30 minutter var spillet. Og det valgte Brian Sørensen prompte at tage konsekvensen af og gøre Laura Rus klar til indskiftningen. Nadia out on the left. You have top of the box or corners. Kort efter hun var kommet på banen, fik Tyresø tilkendt endnu et frispark på et yderst giftigt sted. Spanske Veronica Bouquet skal sparke, men igen er Maria Christensen vågen og på plads. Hele første halvleg forsøgte Fortuna med kontrastød anført af Titi Igbo, som svenskerne ikke kunne matche på fart. Men holdet manglede at støtte op om angriberen, og ligesom ture og presse Tyresø. Tre minutter før pausen er Sofie Junge ganske uheldig i nærkamp, og ender med at bide igennem sin egen underlæbe, så blodet det flød. Fortuna-lejren satsede på at lappe midtbaneprofilen sammen i pausen, og dermed undgå at bruge endnu en udskiftning. Men det skulle vise sig at blive en yderst dyr og ikke mindst uheldig beslutning. Du kan godt spille videre, ikke? Mindre end et minut efter Sofie Junge forlader banen, scorer brasilianske Marta til 3-0. Og kort efter får Tyresø tilkendt endnu et frispark lige uden for feltet. Igen skal Veronica Bouquet sparke, og denne gang må man blot kapitulere. Ren verdensklasse fra den spanske landsholdsspiller, der sender Tyresø i ekstase og Fortuna i kulkælderen. Efter pausen var gameplanen klar for Brian Sørensen. Nu handlede det for ham om at tabe med værdighed og ikke blive skilt ad og gjort til grin. Spillerne havde fået instrukser på at gå hårdere ind i duellerne, så Tyresø vidste, at man ikke havde givet op. Derudover foretog cheftræneren flere taktiske dispositioner undervejs, ved blandt andet at gøre holdet mere kompakt. Det skulle Signe Hosen blandt andet hjælpe med. Signe! Ind ved siden af Junge, så skubbe kurven. Tak op, ikke? Titi kommer ud, det vil sige, at du har keeper på dødbold offensivt. Og lægger det lige uden for feltet. Og så lige se, hvad de gør, om de spiller kort, så er det med ud, eller så bliver ind på sikker i opsamlingen. Og så havde chefen også et sidste vigtigt budskab. Vi skal kraftedeme ikke have flere mål. Tyresø viste sig på den lange bane at være for stor en mundfuld, men Brian Sørensens sidste budskab nåede frem til spillerne, som efter en rundtur i karusellen gik ind til anden halvleg med løftede hoveder og holdte svenskerne fra at score og dermed undgå en blamage af de store. Tak så jævlig meget. Spiller mor. Ja, i første halvleg fik vi virkelig fort. Det var ikke lige den oplevelse, vi havde håbet på, desværre. Vi kan holde hovedet højt i forhold til, at vi i anden halvleg får holdt bedre styr på dem og får lavet lidt damage control. Ja, de scorer også det første heldige mål, og så scorer de jo to verdensklasse mål, så det var svært for os i første halvleg. De var, man må også have den af for en modstander nogle gange, de var kraftedme gode, ikke? Så, men vi fortsatte med arbejde, og det var egentlig det vigtigste, ikke? I anden halvleg, når nu skaden var sket i første. Ikke? Dermed er Fortuna Hjørring ude af dette års Champions League, og næste morgen kunne der evalueres på nederlaget efter morgenmad, inden turen gik retur til Danmark. Okay. Man kan ikke lade være med at tænke på det hele, indtil man falder i søvn, så, men det var aldrig fedt at tabe 4-0. Men ja, det var bare en kamp, der skal væk fra hukommelsen, men det var en fed kamp at spille. Det er de her kampe, man træner for. Og det er de her kampe, man elsker at spille, så det var, selvom det var forfærdeligt at spille, så var det stadig også en fornøjelse. Ja, men jeg har faktisk fået den set på video. Det skulle jeg lige have for at få den helt ud af systemet. Vi møder Tyresø-hold, der, ja, som vi også vidste inden, de har verdensstjerner på samtlige positioner, og de viser hvorfor, at de er verdensstjerner. Det vil nok være det bedste fodbold, jeg har set, det hurtigste fodbold, jeg har set, et kvindehold præstere den første halvleg, hvor vi jo i princippet bare er statister. Så det må man også erkende nogle gange, at nogle gange så er overmagten bare for stor, og,
Og så blev resultatet, som det gør. Selvfølgelig er lidt ærgerligt ved nogle af målene, man kan sige, at måske have forhindret. Især de sidste to overtidsmål, hvor vi er en mand i undertal, fordi Junge må udgå. Der må jeg tage lidt på min kappe. Jeg har ikke sat en ny ind, men jeg vurderede, at de sidste tre minutter, dem kunne vi godt holde med 10 mand. Men det kunne vi ikke. Så sådan er det. Men nu du får det helt let på afstand, tænker man så mest på det store nederlag stadigvæk, eller kan man også fokusere lidt på den gode anden halvleg, I præsterer og holder bordet rent blandt andet ved dig? Men selvfølgelig, at vi kommer igen efter vi er bagud 4-0 i pausen, der ser det rigtig sort ud. Og at hvis vi skal tage en endnu større losing i anden halvleg, det vil ikke være fedt. Så selvfølgelig er det rigtig positivt, at vi kommer ud til anden halvleg og får holdt nullet og spiller faktisk en fin anden halvleg.